Okay, jeg er Jonathan, og jeg vil gerne lige undersøge eller datere tidsperioden for forskellige græske kulturer baseret på deres udseende og form. Den første her er en kvinde, der sidder og kigger. Og det første, man ser, det er, at hun sådan kigger alt, altså der er fokus kun på fronten af, altså den frontalitet, som er et tydeligt arkaisk tegn, sammen med hendes stilling, som også er det venstre ben for højre, som også er meget arkaisk. Problemet er bare, at hun mangler bare lidt det normale arkaiske smil. Hun har heller ikke rigtig den symmetriske opbygning, man normalt også finder. Se, hun sådan bøjer lidt i overkroppen. Og hendes tøj ikke rigtig tøjfolderne i en meget klassisk stil. Er også meget atypisk for den tidsperiode. Og så har hun også diagonalerne i skuldrene for eksempel, som også er meget klassisk. Og igen, det korte hår, ligesom det lange tunge, så det korte stilfulde, klassisk. Og tøjfolderne er også klassiske. Så jeg vil der vil sige, at det nok er fra en klassisk periode, og ikke den arkaiske. Og slet ikke den hellenistiske, fordi hun er ikke en nøgen, hun har ikke rigtig nogen, der ikke nogen følelse, da det er bare et smukt person. Så derfor vil det jo slet ikke være hellenistisk. Næste er den hund, som er lidt en atypisk skulptur. Den er jo slet ikke symmetrisk, den står foroverbøjet, der er ikke rigtig den der. Det er jo ikke det ideelle menneskekrop. Så det er ikke sådan det rigtige. Altså, det er svært at sige, at det er klassisk, for der stod der skulptur meget for det ideelle, og det kan det er jo sundhed og form og godhed. Det her det er jo bare en hund, som tydeligvis ikke har det så det godt, den er meget tynd her. Og sulter, og rundt den udtrykkelse af følelse, vil jeg til, at det er hellistisk klart. Næste, det er diskoskasteren, og jeg ser, at diskoen er med, det er fordi, den havde et godt billede af, i forhold til mange af de andre. Og det er jo bare den typiske, klassiske. Den har kontraposten, altså S-kurven, vægten på indfodet. Den er udtryksøs, altså der er ikke nogen, det er jo bare en ideel menneskekrop. Den har naturlige muskler, og den har den asymmetri også, grundet kontraposten, som vil lave en form for bevægelse. Og man kan tydeligt se, at den er hverken frontal, eller den har jo ikke venstre foran højre. Det er alt hellenistisk. Der er ikke nogen følelse i den. Det er bare en mand, der kaster en frisbee. Så derfor vil jeg sige, at denne fremstilling af det ideelle menneske, altså ideal naturalismen, må den jo være klassisk. Næste denne kvinde, som egentlig har nogle få arkaiske træk også. Den har, det er jo meget frontal orienteret skulptur, der kun fokuseret mest på hendes overkrop, altså hendes foran krop. Den har selvfølgelig stillingen, altså den har venstre ben foran højre, men den har bare ikke sådan det arkaiske smil. Den har ikke symmetrien, den har ikke de der naturlige muskler, smukke menneskekrop. Og så er kvinden heller ikke tøj på, som også er meget atypisk for en arkaisk eller for eksempel en klassisk skulptur. Så ja, det er meget svært at sætte den der. Så derfor vil jeg sætte en hellenisme, især på grund af den sceneudstykker. Det er jo slet ikke en ideel naturalistisk skulptur, der hun egentlig dækker for sin ideelle krop, og ikke viser den frem, som så smukt den er. Så der er den der følelse af sådan en sky, som hun dækker sig. Der er den der handling på en måde i billedet, hvor hun måske dækker sig for noget så at kigge på hende. Og de der hverdagsmotivet og følelsen indblandet i, vil jeg sige, det er en hellenistisk skulptur. Den sidste, den er lidt mærkelig. Det er en lille dreng, der slår sig mod en gås. Og så igen, den er tydeligvis ikke naturidealistisk. Altså, den fremstiller sig ikke den perfekte menneskekrop. Altså, han har ikke naturlige muskler. Han har godt nok lidt kontraposten af den, så det er bagover. Men det er jo ikke rigtig nok til at placere den i klassetid. Den har heller ikke stillingen eller symmetrien krævet for at være en arkaisk skulptur. Altså, han har heller ikke smilet. Han har ikke rigtig det musklet. Han er bare en fed lille dreng. Så jeg jo egentlig placerer den i hellenistisk grund. Altså, det er jo en kamp mellem det. Det er jo, igen, motiv på billedet. Det er en udtrykkelse. En bevægelse. Men jeg undersøgte lidt på det, for jeg fandt det lidt værdigt, at den lille dreng så ser mod en ged. En gås. Og jeg fandt ud af, at tidligere så var gåsen et udtryk for Nemesis, altså hævnguden i den græske mytologi. Men det er jo kun meget tilbage i den arkaiske tidsperiode. Så den kunne stamme derpå, som en varsel for Nemesis, eller en beskyttelse for Nemesis, da han egentlig, sådan en lille dreng, så hende væk. Hun ikke ligefrem, en vældig gud. Og det var det. Ja, jeg har rigtig flere skulpturer.